Hej vloggen, det er så mandag i dag, og det er det første outfit, jeg skal vise. Så det første, jeg er på, er mit petroleumsblå halsterklæde fra Pieces, tror jeg det er. Mine 2 armbånd fra min farmor, og et blåt et, min mor selv har lavet. Jeg er mega vild med det, jeg elsker det her. Hun har også lavet et rødt og brun og sort, mega flot. Så min hvide trøje fra H&M. Og min blå jeans. Altså det er meget svært at se. Min blå jeans. Fra Only, tror jeg. Jeg er faktisk ikke sikker. Og så mine sko. Det bliver dem der sådan hvad hedder det? Det hedder sådan noget lidt pelset noget. Okay, jeg kan prøve at hente det. Ja, og mine sko er dem her fra H&M. Ja, bare sådan et par helt almindelige sneakers. Og jeg ved ikke, hvad det hedder. Det var det her. Ja. Så, vi ses i morgen. Hej. I dag er det så tirsdag, og klokken den er sådan lidt over 7 eller sådan noget. Men nyt til outfittet. Ja, jeg har min leopard, sådan top-agtig top på fra H&M, og min hvad hedder sådan noget, bluse på, og jeg tror også den er fra H&M, men det er en gave, så jeg ved det ikke helt. Og der er sådan nogle slakker på. Og så har jeg mine højtalede bedorøde bukser på, og det er mærket Cheap Monday, og jeg købte dem i Weekday i Aarhus. De er sådan bedorøde. For smykker har jeg min ring på fra Glitter, tror jeg det er. Og min halskæde er den her perlehalskæde. Jeg har fået den af min mor, og jeg ved ikke lige, hvor den kommer fra. Og mit røde armbånd, som min mor har lavet. Jeg er mega vild med de her armbånd. Jeg går med dem hver dag. Og så har jeg bare en hestet. Vi ses i morgen. Godmorgen alle sammen. I dag vil jeg så vise jer mit onsdags outfit. For i dag er det onsdag. Ja, vi begynder med smykkerne. Jeg har ikke nogen halskæde på. Og jeg har mit Hulle Kvist armbånd på. Og det armbånd min mor har lavet. Og det her det er brun med guldspænder. Og så har jeg igen den her trøje på. Cardigan fra H&M. En top. Det første, den er ret lang. Jeg tror, det er en kjole, den går sådan helt herned til. Og jeg ved ikke, hvor den er fra. Det er en gave. Og den er sådan grå med lyserøde prikker. Og så har jeg min Vimoda jeans på i højtallede, stramme, sorte jeans. Ja. Makeup. Bare sådan helt almindelig. Indtil jeg går ikke så meget med indtil, når det er skole. Ja, så det der. Vi ses i morgen. Hej alle sammen. Det er min computer. Hej alle sammen. I dag er det tirsdag, og klokken den er 5:30 om aftenen, fordi at jeg glemte at filme det her i morges, så ja, jeg er lige kommet hjem fra arbejde. Jeg arbejder i en butik, der hedder Oline. Men nyt til outfittet. Jeg har min perlehalskæde på fra min mor, som har fået den fra en anden oldemor, ved ikke. Min Only trøje og min Only top herinde, den er i sort. Og den her sådan lidt beige cardigan fra H&M med lommer. Og min blå jeans fra de er fra Only. Og jeg ved ikke, om man kan se, om de er blå.
Men jeg har også mit brune bælte på fra genbrug. Så det ved jeg ikke hvorfor, men det er ægte læder, og det har været meget mere billigt, så det er godt. Ja, jeg ligner lort endnu, fordi jeg er mega træt. Jeg er simpelthen, jeg kunne idræt og så arbejde. Jeg er så træt. Nå, men vi ses i morgen. Hej, den sidste dag. Hej alle sammen. I dag er det så fredag, og den sidste dag, jeg vil lave den her video. Og jeg håber virkelig meget, at I har kunne lide den, så I må gerne like og subscribe. Meget gerne. Jeg tror, jeg har sagt det før, at vi er jo nye, så vi vil gerne have nogle subscribers. Og Sofie, hun skal også lave sådan en video her, men vi laver den ikke lige på samme tid, fordi at hun skal bruge mit kamera til det. Så det låner hun med hjem. Ja. Men nu til outfitet. Jeg har min perlehalskæde på, som jeg næsten altid har på, fordi at den betyder rigtig meget for mig. Så har jeg min ring på fra glitter. Det er bare sådan nogle hvide sten i. Så har jeg den her på, og jeg ved ikke, hvor den er fra. Der står ikke mærke om bag, men det er bare sådan en laksefarvet skjorte. Og så er det sådan en almindelig stof her. Ja, og så har jeg den her hvide cardigan på med lapper fra H&M. Og min højtaljede Bordeaux Cheap Monday bukser. Ja, de er bare stramme. Og så har jeg sådan en top på fra Only. Og jeg har sådan en udskrevet regel med, at jeg altid er lidt finere om fredagen, fordi der fester jeg. Fordi at nu har man weekend, så ja, sådan har jeg det lidt. Jeg ved ikke hvorfor. Er det lidt mærkeligt? Det kan godt være. Nå, men håber I kunne lide videoen. Husk at subscribe. Vi ses i næste video. Nå ja, det er helt glemt. Jeg har lagt en video ud af Sofie, der lægger make up, og den hedder sådan noget, gør dig klar med os part 2. Men det er part 1'eren, men den kan jeg ikke lægge ind, og jeg ved ikke hvorfor. Ja, så den kan ikke komme ind. Så der er bare en part 2. Ja, det er lidt mærkeligt, men jeg prøver lige at arbejde på det. Så det var det. Vi ses.